Og det første opgør, det er de to spillere, der sidder her, det er Ralle fra FC Horsens mod Kas fra FC Helsingør. Og Ralle på hjemmebane, Kas på udebane. Lad os se her. Kas med en lille tunnel her. Fedt, han får lov til at komme langt ind under feltet, synes jeg. Pogba, så er det lige ved. Meget på bolden, ikke? Spiller meget bolden rundt. Jo. Ikke så direkte. Og det kan være, han har siddet og set det. Det er til gengæld meget direkte, det her. Dør, så gør det, ikke? Koke. Nej, den holder du, den holder du! Det her, der var den. 1-0 til Ralle. Ja. Og så kom lidt direkte. Først god tålmodighed, og så lige spille den helt rigtig rundt. Yes. Og så kom det direkte spiller lige, og det er altså god skudfind, han får lagt ind af her. Og så en god pasning til Bale lige mellem to forsvarsspillere, den der. Nej, lige indom. Her så flytter han målmanden. Ja. Og han er måske her. Det er meget fine finter. Ja, ja. Kanté ved på kanten nu. Igen en god drag. God til de der drags. Bale er så modsatte. Kanté med en bold ind imellem. Det er godt det her. Rigtig fint, Courtois. Det er lige en del for lidt. For urutineret her, ikke? Ralle smitter for meget væk i forhold til, at han har bolden. Og så har han den sidste mulighed. Rashford, han er hurtig. Han er frisk. Ja, ja. Og der tror jeg, det løber ud. Han er også meget ung. Taber med 1-0. Ralle vinder den første kamp her på en solid defensiv. Syvende spillerunde af i Superligaen bliver sparket i gang med en stille og rolig 1-0-sejr til Ralle over Kass. En meget taktisk affære. Nu skal vi have gang i returopgøret ligge ind på udebanen til højre billedet og Tammer til venstre. Det er godt brugt, det her, Tammer. Hvis der man får læser den. Klunder i det. Han laver en god skud finde ud af. Kan han finde en inde i feltet? Ja, der er ikke rigtig nogen, der står lige på kanten. På kanten af feltet. Ja. Vurderer lige situationen, og så en finesse. Og så bliver der danset lidt her. Og han fanger simpelthen Liggen der. Det hele starter med den her bolderobring langt op på Liggens banehalvdel. Ja, der bliver han straffet med det samme. Ja. Ja, han holder bare rundt inden, uden at tænke så meget. Det er godt det her. Liggen, Josh Best! Ej, den årlig går nu op. Bliver grøn. Hvad mærke til Liggens, når han kommer ned igen. Hans forsvarskæde, den står altså utrolig højt på banen. Det han er så han der straffet. En god finte. Ja. Der er ikke så meget at gøre. Det er en veltimet headflick, han får lavet her. Hvad gør han overhovedet noget der? Tammer på joysticket? Jeg ved det ikke. Lad os lige se den her. Lad os lige se. Ronaldo. Over for Courtois. Mon ikke det er i Superligaens topscorer, Ronaldo. Stiller sig her. Kigger lidt til venstre. Kigger lidt til højre. Og ligger den til højre. Ja, det er godt lavet. 1-1. Og så kom det udbanemål, som altså gør en stor forskel nu. For nu skal Tammer op og score to mere. Det er under par fingre, men så er det jo altså det er jo sådan, der bliver straffet, når man så møder nummer 1, 2 og 3 i den her række. Så mange boldtab på egen halvdel lige foran eget felt. Messi! Så tog han revanche for den chance, han havde for nogle minutter siden i første halvleg. Endnu pænere at sparke ind end før. Ja, det var også langt ud fra det der. Ja, det var langt. Og heldigvis for Liggen, heldigvis for Horsens. Og for Messi, så blinker og bamler det i grøn farve ovenover hans hoved. Og det er under par fingre, men så er det jo altså det er jo sådan, der bliver straffet, når man så møder nummer 1, 2 og 3 i den her række. Så mange boldtab på egen halvdel lige foran eget felt. Messi! Så tog han revanche for den chance, han havde for nogle minutter siden i første halvleg. Endnu pænere at sparke ind end før. Det var også langt ud fra det der. Ja, det var langt. Og heldigvis for Liggen, heldigvis for Horsens. Og for Messi, så blinker og bamler det i grøn farve ovenover hans hoved. Den er flot sat. Det var rigtig, rigtig godt, den der. 2-1, og det ligner i hvert fald noget, der bliver til 3 point for Horsens nu. Tammer brokker sig lidt før over Sidov. Han mente, han løb meget ind i ham og mistede bolden. Oi, det går ind simpelthen. Okay, han stod fuldstændig stille derinde. Den er helt oppe i hjørnet. Den er godt nok flot sparket ind. Prøv at se første gang. Det er bedst. Kort udgave. 5-6 mand i boksen. Og den ligger godt, den der. Og når han er i det humør, så ender det sådan en regel sådan, at han ender med at få bolden. Og dermed altså AC Horsens. Med 3 point ryger op på 9 point i alt i tabellen, og blander sig dermed
som et midterhold i E-Superligaen, som for 11 år kan kæmpe med om playoff-pladserne.